Hej alle sammen, og velkommen til den allerførste vlog af De Fire Horseshow og 2017. You the main attraction. Lights, camera, action. Jeg tager først afsted til De Fire i morgen, men jeg tænker mig at lave sådan dagen før De Fire og noget information. Jeg skal starte bronze- og sølvtur for kat 1. De to kvalifikationer i bronzeturen, det går i LV1-stjernet, og de to kvalifikationer i sølvturen går i LA1-stjernet. For at komme i finalen, der skal man bare gennemføre banen, afhængig af hvilken metode, også omspringningen. Så jeg har også meldt til finalen i bronze, som går i en LB2-stjerne. Og så ved jeg ikke helt, om jeg vil tænke mig at melde til sølvfinale. Men hvis jeg gør det, så går det i en LA2-stjerne. Og finalerne, det er om søndagen, og kvalifikation 1, det er om fredagen, og kvalifikation 2, det er om lørdagen. Og vi kører allerede i morgen ved 12-tiden, så der laver jeg også en vlog. Men jeg har tænkt mig at lave en vlog, sådan at der kommer i dag, onsdag, torsdag, altså dagen før, dag 1, dag 2, dag 3 og dag 4. Jeg håber, I vil følge med. Jeg har ikke pakket noget nu. Jeg har ikke pakket mit tøj nu. Jeg har pakket en lille smule ned til sadelskabet, men jeg cykler lige om lidt mod op i stallen, hvor der er 5 km op. Så skal jeg lige til at pakke nogle ting og pusse, og så skal jeg have dressurundervisning, og så skal jeg pakke lidt mere, og så kører jeg hjem, eller cykler jeg hjem igen. Og så pakker jeg mit tøj, og så er den her dag egentlig overstået. Honey, I'll be on your radio. Tell a story on your radio. Okay guys, let's go. It was not picture perfect, but I thought that it was worth it, you. Så har jeg reddet, og det gik egentlig fint nok, men nu skal jeg huske, at jeg fik undervisning, dressurundervisning af min springtræner, så det var lidt anderledes. Nu skal jeg bare til at pusse, vask og pakke til det fire, og jeg glæder mig vildt meget, men det har jeg nok sagt et par gange. I woke up pissed off today. Klokken er 18:18, og jeg har pusset færdigt, og skal lige have nogle ting ned i traileren. Måske senere aften kommer jeg ud, eller skal lige hjem og spise og pakke mit eget tøj. Så måske kommer jeg ud senere, hvis ikke, så ses vi i min næste vlog. Men jeg kommer til at vlogge mere, bare roligt. Altså, så pakker jeg bare mere i den næste vlog. Altså i morgen. Ja, hvis det gav mening. Jeg er godt nok glad for, at min veninde ikke skal have sine ting i det her. Og det er overhovedet ikke, altså det er overhovedet ikke tæt på at være færdig syld. Men til gengæld går den rigtige vej. Så har vi lige til nogle nye rødebukser fra weekenden. Og vi er ankommet til stallen for lige at tage de sidste ting. Og vi har blandt andet lige hentet sædelskabet. Sometimes I need to say that I like how you behave. But baby, I'm about to drown. You make me look away every time you blame me. Yeah, I'm kinda ready for this now. So shouldn't we hang out, look around? This is what I came for, baby. I want nothing no more. Girl, I want you physical, it's critical. Fuck them, don't be skeptical. You may Nu vil jeg afslutte den første vlog dagen før, og jeg håber, I vil følge med de andre dage. Hej hej!